op på Lommebjerget. Og tager det sidste stykke, som er rimelig stejlt, kan man se her. Men vi har verdens smukkeste udsyn over mod Fitzroy her. Ret så stejlt op her. Jeg vil lige tage det hele. Snart vil jeg være deroppe, hvor vi skal være. Når man kigger den vej ud her, så kan man måske ligesom få et indblik af, hvor stejlt det er det her. Jeg tror, vi er oppe i 1400 meters højde. De sidste meter op til toppen af Lommebjerget. Med en af verdens smukkeste udsigter, vil jeg næsten sige. Okay, the top is up there, we have to go. Så er det den 4. april, og vi er så småt på vej ud af Chalten på Asfaltvej. Bye bye, Tara! Meget spændende på, hvad dagen den kommer til at bringe, da vi har haft nogle vilde, vilde storme om natten og også sådan lidt op ad dagen. Så det er vi lidt spændende på. Major, major crosswind. This shit is no joke. Okay, og kage og kage og alkohol, ja.